alle sammen. Jeg hedder Kim. Og jeg hedder Joachim. Hej Joachim. Hej. Goddag Kim. Goddag Joachim. Der var engang en dansker, tysker og en svensker op på et højhus. Danskeren hoppede ned fra højhuset, svenskeren tog trapperne, og tyskeren tog elevatoren. Er du med? Ja, det er jeg. Hvem kom først til jorden? Danskeren. Nej, det gjorde Eva. Woohoo! Hvorfor turer fisken ikke gå over vejen? Det ved jeg ikke, fordi der var biler. Nej, fordi der var hejtænder. Nej, det gjorde vi. Der var 17 blondiner ude foran et diskotek. Så siger dørmanden, hvad er I 18? Nej, vi er kun 17. Vi mangler en. Det var alt. Nu har vi ikke mere for det, men der kommer vidigheder igen en anden dag. Prøv at søge under noget andet. Så er der sikkert andre, der også har lavet. Farvel.